Hej så, vi vil lave en Danish commentary af Minecraft. Den er mega fed. Yes. Det er faktisk en fly glitch. Ja, den er ikke en fly glitch, men sådan en. Vi vil vise jer en mode. Ja. Ja. Simpelthen. Så trykker vi i single play her. Og jeg kan så ikke se en skid. Desværre. Han har ikke taget sin lighter med sig. Oh god, man. Jeg bruger slet ikke mode her. I det her spil. God, jeg kan ikke se en skid. Der var der et får. Og der er der en anden. Det er det jo ikke. Hvis jeg bare kunne se en. Vis lige en glitch. Ja, bare tryk på V, og så flyver det op og ned. Er det ikke bare mega nice? Virker det sgu ikke. Nå. Ja. Altså, hvordan man downloader det? Ja. Nå. Og så en lille bonus, ikke også? Jeg skal lige vise, hvordan man downloader det. Det er mega simpelt. Okay, det er mega lækkeragtigt. Ja, altså man downloader det sådan her lige om lidt. Ja, jeg skal bare lige ud og spille. Så. Vi vil bare lige vise, hvor godt det er. Ja, hvor godt det er. Så, jeg gik bare ind på YouTube, og så skrev jeg how to fly in Minecraft. Ja. Meget simpelt. Ja, meget simpelt. Så skrev jeg bare Mac selvfølgelig, ikke? Og så skal I bare skrive den computer, I har selvfølgelig. Ja, PC eller Mac. Ja. Okay. Jeg gik så ind på How to fly. Den der. Ja. Først. Meget enkelt. Meget enkelt, ja. Og så gik jeg ind på den der, jeg ser ikke. Og så kan jeg se, hvordan man gør. Så jeg lægger lidt link. Så jeg klikker lige på det lort. Altså, vi skal downloade en ny craft ting, ikke? Så. Sådan nice. Og så kommer det der alt muligt. Ja, hvordan man gør. Ja. Og så går man bare lige ned her i. Det skal I ikke bekymre jer særlig meget om. Ej, I skal bare gå ned på den her. Og jeg håber selvfølgelig har det der win af. Det skal I hvert fald downloade, hvis I ikke har det. Så trykker man på den der. Og så, ja, så downloader den. Jeg har det så allerede downloadet på min computer, så jeg gider sgu ikke til at downloade det. Og så skal du bare dobbeltklikke på den, og så, så åbner den sådan en derop. Som, som... Altså den der står Minecraft på. Ja, og hvis I nu har det til Mac, så trykker du bare finder. Og så, så står den der. Og så skal du bare dobbeltklikke på den. Så dobbeltklik på den der tjek. Og så skal vi bare lige ind i en bane, hvor jeg kan se noget. Det lægger helt vildt, mand. Jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg tror ikke, det er kortere. Det er sindssygt, som det lægger. Åbenbart så lægger det rimelig meget lige i dag. Ja. Rimelig irriterende. Ja, det er faktisk rimelig irriterende. Build the train. Wall of a bit. Og du loader worlden. Og I kan sikkert selv finde ud af at stave. Ja. Så. Jamen, vi har da gjort fremskridt. Nå, men så... Når I har downloadet alt det der... Ja, pis der, som det jeg har sagt, som det lægger. Altså, jeres computer lægger nok ikke lige så meget. Nej, jeg tror ikke, det er fordi, jeg recorder. Jeg prøver lige. Han er recorder nemlig. Jeg sætter lige på lort. Han har mega god. Han har sat den på mega god grafik. Mega god grafik. Så derfor var det nok... Altså, det er altid en god idé at downloade, det synes jeg. Sådan. Man kan jo flyve. Ja, men husk nu, I skal have den der learn først. Ja, så. Den der win er skal I have. Ja, den der, og I skal også have det originale Minecraft. Så. Ja, I skal også lige have det originale. Så I trykker, og kæft man, ja. Eller også må I købe det originale Minecraft. Ja, så I trykker bare på V, som jeg trykker på, og så kan I bare flyve. Ja, og ikke W, som nogen. Nej, som nogen tror. Mega læg. Ja, mega. I må undskylde, det lægger lidt.
Sådan, og så flyver I rundt omkring i verden. Så det er så sådan, du flyver på i Minecraft. Mega dårligt. Ja, så du kan få gunpowder og sådan noget, alt muligt. Det kan du i hvert fald bedre at få. Du kan jo bare grave et stort hul ned i jorden. Ja. Og så kan du bare flyve op igen. Ja. Lol. Ja, egentlig. Ja. Men Du er det, vi ses i næste uge, hvor vi skal snakke om pandaer. skal jeg bare lige have afsluttet det her. Jamen, Godt, mand.